Goddag YouTuber. Velkommen til vores allerførste Let's Play video. Håber I vil nyde den. Det er mig, der er med. Og hvad med du? Jeg er 82. Og hvad hedder du? Hvem er du? Jeg hedder Pau. Okay, Pau. Fedt navn. Jo. Ja, kom. Jamen Pau, ved du hvad? Nej. Så går jeg bare ned under jorden. Har vi ikke glemt at sætte tid til? Det kan det gå lige mod. Så nej. Ja, Pau, vi stopper bare ved 3 minutter. Okay. Det skal ikke være for langt. Nej, det har de ikke fortjent. De er ikke Nej. Ved du hvad, Pau? Det må først vide, hvad vi snakker om, når de har givet os en intro. Sådan skal det ikke være. Nå, det synes jeg ellers. Pau. Kan jeg bede dig om at lave et arbejdsbord? Har du lavet noget træ til det? Jeg har ikke noget træ. Jeg gav dig alt træet. Jeg laver bare selv lidt. Ja, jeg har lavet det. Men så gider jeg da ikke lave et. Okay. Ja, det er godt. Jo tak. Jeg kan lige få 3 stykker sten. Nej, jeg laver da en øks. Ved du hvad, på? Nej. Min computer den lægger. Og den skal du ikke have. Det synes jeg ikke, du har fortjent. Det er bare Startlag. Ja. Nej. Er det op til at med det lægger? Ja. Okay. Så kan jeg finde det. Okay. Det var ikke så godt. Altså, jeg synes ikke, du er så god til at sætte dine saplings. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, at du gerne vil få det. Jeg har 2 foran, så sapling. Så du har 3 nu? Det er 2 birketræ og et E3. E3, spændende. Ja, Jo. Ja, men YouTuber, I skal lige vide, vi spiller på PC, så der kommer ikke nogen monstre. Så får ikke til sikkert Jamen er det ikke også god information, at vi snart stopper, fordi vi har... fordi vi har et skodprogram. Skodoptagerprogram. Stopper så snart? Ja, vi stopper snart, ja. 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 Ja, farvel. Ja, hej.